Hallo og velkommen til tredje afsnit af min Contest Prep Series frem mod Naturlig Bodybuilding DM's konkurrence i maj måned. Det er afsnit, der skal vi gå i hele vejen igennem april frem til maj. Så det bliver skide sjovt. Som altid så har jeg lige fået en introduktion i form af en vægtopdatering. Var jeg 89,1, så jeg er 3 små 4 kilo fra hverdag, hvor jeg skal være. Så det er dejligt. Jeg vil ikke lave noget specifikt i det her afsnit, for der kommer til at ske rigtig mange ting i april. Så I kommer bare lidt med. Det, der skal ske nu her, det er, at vi skal ud og træne. Så skal vi på et hotelophold i aften og æde noget lækker mad, som jeg glæder mig rigtig meget til. Så får I lov til at få et lille indblik i det, hvis det gerne vil. Lad os komme videre. Men inden vi kommer så langt, så husk selvfølgelig lige at give et kæmpe like til videoen, hvis I synes, det er fedt, det vi laver. Husk at gå ned og kommentere, hvis der er noget fedt, I gerne vil se, hvis det er bare fedt, det vi laver generelt. Og husk at gå ned og subscribe til vores kanal, hvis du allerede har gjort det. Det hjælper mig også sindssygt meget, og du går ikke glip af, når vi laver super lækker content. Selvom I nok godt ved, at der kommer en video hver søndag kl. 11. Men gør det alligevel, fordi så kan vi nemlig prøve til at lave et mere fedt content til jer. Skal vi videre. Så er vi klar til at komme afsted, eller vi skal lige vente på Carina, så er jeg sammen med at vente. Jeg skulle reelt set at træne ben i dag, og det sker stadigvæk. Men jeg var så genialt dum i går, at forstue min fod. Mild forstuning. Den er i hvert fald nas. Den er blå, og den er hævet, og jeg vred den som bare fanden. Så der er et ledbånd, der er blevet, overbelastet. Så sådan er det. Så jeg skal få det bedste ud af det, og i den anden har jeg taget de her på. Så må jeg jo træne i det omfang, jeg nogle gange kan, så det bliver noget etbens benpres, og så bliver der noget leg extension og noget baglår, ikke? Så kører vi 5 sæt af hver øvelse, så kører vi, får vi 10 sæt ind i alt, så får vi bare volumen ind, så kører vi nok lidt overkrop for resten. Men de får lov til at se, hvad fanden vi laver, så skal vi sådan set bare afsted. Det er så derfor, man ikke får lov til at træne. Ja, dejligt. Jeg blev færdig med at træne. En overraskende god træning, synes jeg faktisk, på trods af omstændighederne. Jeg fik lige prøvet min fod af, og jeg kunne faktisk godt lave den der pendul squat. Så godt lave nogle øvelser, hvor jeg ikke behøver så tung vægt, men stadigvæk kan belaste rimelig fucking meget. Så det var dejligt, og vi kørte lidt overkrop og øvede lidt poseringer og hygge, så nu skal vi sådan set bare videre. Som I kan se, så er vi kommet frem, og vi har fået et værelse på 9. etage på værelse nummer 900, og der er en vanvittig udsigt. Det er bare super, super lækkert, og vi fik en flaske champagne hernede med oven i booking. Så nu skal vi ned og æde om en times tid, og på MASH, der ligger lige ovenpå, hvor vi bor her. Så skal vi lige bare nyde tilværelsen og ikke lave en skid, og det glæder mig til. Det bliver rigtig dejligt. Dagen her, og vi fik spist sen morgenmad. Det blev sådan set til en brunch, kan man sige. Jeg ville blive færdig 11:30 først, og jeg lige sidder og arbejder lidt i en halv time nu her. Og nu skal vi ned i poolområdet. Vi er nemlig sent cirka, om vi skal først tjekke ud kl. 6. Men jeg tror, at vi hopper i poolen, så går vi op og pakker vores ting, og smutter nu her en 3-4 tiden cirka. Så hvad angår mad i forhold til det hele, så har jeg tiltænkt morgenmad som en brunch, som sagt, så kombineret morgenmad og frokost. Og så tænker jeg egentlig bare, at jeg skal spise en smule aftensmad, og så en eller anden let snack senere, så jeg ikke begynder bare at overæde, selvom jeg sagtens kunne. Men det er ikke fornuftigt. Det er helt sindssygt. Og på det hotel, der kan man nemlig løbe med her. Der kan man have lidt kig ud over her.
Vi er kommet hjem igen. Klokken den er 18 nu, faktisk her søndag den 3. april. Og jeg har lavet mig en gang Corona Scrutte. Og vi kørte fra hotellet der ved 3:30 tiden. Og vi skulle lige hjem forbi Karinas bror, for hans fødselsdag. Men det var en fantastisk rar 24 timers oplevelse at være på hotel derinde. Sindssygt lækkert. Og mega vigtigt for mig lige at få et break fra hverdagen med stress og jag og travlhed. Om vi ikke skulle lave en skid og kunne sove længe og spise mad. Det handler om balance til det hele, ikke? Hvor at, man skal fandme, man skal huske at klø på, når man klør på, og når man så holder fri, skal man fandme også huske at holde fri, som er rigtig fri. Så nu er jeg klar. Der er 6 uger til konkurrencen er, og nu skal den egentlig bare have en over nakken. Jeg skal cykle en time i aften, og så skruer vi lidt op på cardio, for det kompenserer for alt mad, jeg har spist her i går og i dag. Jeg har lige snakket med Seb også lige en halv time siden lige at vende verdenssituationen, og Seb han er ud over at være ansat hos Top Fitness, også en rigtig god kammerat, så vi har også bare en god snakke. Og det er jo så også ham, der hjælper mig. Det giver meget god mening, han er vores atlet og prep coach med at komme i form frem til den her konkurrence. Så det er ikke så meget det faglige, jeg har brug for hans side, det er mest støtten og vejledningen for at komme igennem hverdagen og så videre, ikke at få lagt en plan, en at spare med og en at snakke med. Det er det, jeg bruger Sebastian til i forhold til mig selv. Til de næste 4 uger især, der skal fuld smadret på. Vi kommer til at skal mødes 2 gange om ugen, øve poseringer og træne sammen og sørge for, at det bare spiller det hele, så det bliver pisse godt. Så de 2 første måneder har været lidt opvarmning, og så nu sidder han lige skulle i 5. gear, eller giver den fuld smadret fremad. Så lige om lidt skal jeg til at se afsnit 3 på min computer. Det skal ud på søndag. Det er jo så at sige, hvad fanden er det? Det må være den 10. så, ikke? Er det ikke den 10. eller sådan noget? Kommer afsnit 3, og det har jeg selvfølgelig set, at det er afsnit. Sådan det. Så nu vil jeg køre noget Corona Scrutte i hovedet, og få cyklet i aften, og nyde, at min hoved har det lidt dejligt. Lidt dejligt at overholde det mad. Vi ses et par senere video. Så vi er nået til fredag den 8. april, og jeg sidder her og varmer op ude på Bang Gym, inden jeg skal køre en overkrop session. Efterfølgelig skal jeg posere sammen med Seb, og får selvfølgelig bare lov til at se med. Jeg er nået til at tage den her prep nu, hvor jeg fryser. Og sindssygt meget hele tiden. Der er også koldt ude på, men jeg fryser bare helt sindssygt, så det er meget rart bare lige at få lidt varme. Jeg varmer lige op færdig. Har cyklet i 6 minutter, og så cykler i 20-30 minutter. Bare lige for at varme godt og grundigt op. Få lavet lidt cardio. Så skal vi fylde med. Jeg bliver færdig med at træne. Du skal ikke stå der og ævle for meget, Sebastian. Jeg skal lige til at lave noget YouTube her, ikke? Okay. Helvede, mand! Jeg bliver færdig med at træne. Vi skal forsøge nu med Seb. Hej, Seb. Hej. Seb, han tager kameraet i en smule, mens vi poserer. Vi skal posere i ret lang tid. Fordi vi skal øve fri rutine, og vi skal have alt muligt dejligt, så det bliver skide godt. Så kan vi også se, hvordan jeg ser ud med et pump og flad. Det er dejligt. Jeg vil gerne garantere, at han bliver fucking træt af mig om en halv time. Jeg er træt af ham nu, så. Så blev både træning og posering klaret. Dejligt. Så nu er jeg kommet hjem. Skal vi lige have noget fredagsslik. Og skal der ellers bare hygges. Så ses vi sgu bare næste gang i den her video. Så jeg kom ud til Copenhagen Gym igen. Og jeg fik lige set mit pre-workout meal, og jeg skal ind og træne. Jeg skal træne ben i dag med vores klient Malte, som vi faktisk så i en video for et års tid siden, hvor jeg er på bakken med min kæreste og min søn. Så ja, jeg skal ind og lave lidt cardio inden jeg lige varme op, og så kommer han, så skal vi fyre den af med dødløft og bentræning. Det bliver skide godt. I påsken her, der er lørdag, der er ikke helligdag i dag, jeg kan ikke huske hvorfor, men der er ikke helligdag om lørdagen. Påsken, vægten den sagde 78,8 i morgen, så vi begynder at veje mig sådan lidt regelmæssigt dagligt, for lige at holde øje med, at tingene går, som vi skal, fordi vi har kun 4 uger til konkurrencen, så nu skal vi være on point, så jeg er sikker på, at det hele bare spiller. Jeg kan se, at formen den rykker sig fint, så det er også dejligt, men jeg vil også gerne sikre mig, at vægten den rykker sig, som den skal. Jeg har faktisk spist 2950 kalorier hele den her uge, og vægten har været relativt stabil. Så lige i dag og i går, der spiser 2750, og så ser vi lige, hvordan vægten ser ud i morgen. Her den her uge, der har jeg spist rigtig mange kartofler, fordi det giver en god fylde. Det I kunne se, det var faktisk mit pre-workout meal, det var noget coronagryde og nogle kartofler, hvor jeg bare har mos de der kartofler der. Og det der kartoffelværk, det sætter sig rigtig hårdt i min mave, synes jeg. Det er som om, at jeg bare kronisk har kartoffelmos i tarmen. Også når jeg skal på toilettet, så er det også bare kartoffelmos, som man siger.
Men lige i dag har det fungeret rigtig, rigtig godt. Nu ser vi lige, hvad vægten siger i morgen. Og så har jeg påskefrokost med Karines fars familie. Og der har det så været meningen, grund til, at vi har skruet lidt ned i dag og i går, at jeg kan spise lidt mere frit i morgen til påskefrokost. Og så tager vi den egentlig bare fra på mandag af og resten af april. Det skulle gerne være sådan, at jeg, når vi rammer slutningen af april måned, ligger på stedet med 87 og 86 kilo. Så det er planen, og det er målet. Fordi hvis jeg gør det, så har jeg to uger, eller har jeg lige en uge til at cruise den ind i maj måned, inden vi laver peak week, og der skal carbs. Jeg skal sørge for, at jeg peaker bedst muligt på scenen, så det glæder mig rigtig, rigtig, rigtig meget til. Nu skal jeg træne ben. Vi kommer godt i gang med træning, vi har kørt dødløft, og nu kører vi pendul squat. Jeg har lige kørt andet sæt, så har jeg godt smadret på. Super, super fedt at træne med nogen. Så bliver jeg i hvert fald lidt mere motiveret for at øge en ekstra indsats. Jeg synes sådan set, min træning om lørdag har været skrald. Men det går rigtig, rigtig godt i dag. Mega dejligt. Mads han er også, man hygger sig helt vildt. Jeg sidder bare og hygger. Han er på skovtur. Så bliver vi færdige med at træne ben. Jeg håber, I synes, det var sjovt at tage med. Og vi vil sige farvel til Malte. Hej. Vi giver nok. Stærkt. Vi skal lige lave 5 minutter cardio her. Malte bliver slæbt med på mit program i dag. Høj volumen. Masser af cardio. Vi kan komme i scene for. Det er godt. Jeg tænker, vi lige slutter af med et leg flex, når vi er færdige her. Se med lige om lidt. Det er blevet på tide, vi skal have rundet det her afsnit af, og der er et par ting, vi skal have gennemgået, inden vi slutter helt. Vi skal selvfølgelig snakke om dagens opdatering, vægtopdaten. Vægten den sagde 87,5, det er faktisk samme vægt, som jeg havde i sidste uge, men der var I ikke med. Der er lige et stykke tid siden, I har været med i forhold til selve update-fronten. Og der skete rigtig meget på ændringer i planen. Meget. Der skete en del ændringer i planen her over den sidste måned. Og det vil jeg lige gennemgå sammen med jer. Først og fremmest, så selve opdelingen er rigtig, rigtig fin i dag. Laveste fedtprocent. Klart laveste fedtprocent, jeg har haft overhovedet i den her prep. Vægten til 87,5. Årsagen til det, tænker jeg umiddelbart er, at jeg ikke var på toilettet går aften. Jeg sov faktisk rigtig dejligt. Jeg havde også spist aftensmad og en aftensnack. Det var jordbærsnask, jeg spiste. Men jeg var ikke på toilettet går aften, så derfor så er der noget ekstra afføring i tarmen, der vejer. I løbet af april, der har jeg spist 2750 kalorier. Og så har haft refits. Valias har haft fødselsdag, og jeg var på hotel sammen med Karina. I så det motel, og det med fødselsdagen har jeg ikke set. Og så i mandag, siden i mandag, så har jeg spist 2500 kalorier. Og det har også betydet, at jeg ikke har haft plads til at spise is og noget lækkert. Så jeg har været lidt mere on point med, hvad jeg spiser. Jeg spiser en stor skål salat, hvor jeg bare står og chopper ting, og så skærer jeg noget kylling. Starter med kylling, og så skærer det ud, smider i min salat, og så laver jeg en hjemmelavet dressing. Den er forresten super, super lækker, hvis du gerne vil have en super nice dressing, der er ret kalorielet. Der får du på 120 gram for kun 80 kalorier. Det er sådan set bare noget let creme fraiche, 5% fraiche, og så frisk hvidløg, salt og peber, og så lader det trække i kvarteren, så smager det bare sindssygt godt. Sindssygt godt. Og der er ikke rigtig nogen kalorier, hverken salt, hvidløg eller peber, men der er pisse meget smag i. Brug det, hvis du gerne vil have en super, super lækker dressing. Hvis du vil have en guide, så kan jeg godt lave en reel eller et eller andet sådan der. På Instagram. Apropos Instagram, eller husk at gå ind og følge mig derinde. Mikkel Dof, der kommer den der her, hvor det står. Men du skal stadig selv aktivt gå ind og kigge på min profil. Og det ved jeg, ikke er god til. I er pisse seje til. Så det er dejligt. Så det var sådan set lige en hurtig sommer på det hele. Jeg vil være der nu, hvor jeg er meget, meget træt og meget sulten. Jeg burde nok filme lidt mere og lige tage kamera op, men jeg har haft mega travlt. Det er stadig, jeg siger det nu. Jeg er meget træt, jeg er meget sulten. Men jeg har stadigvæk fint med energi i min hverdag. Det kommer sådan i perioder, når jeg er smadret. I går aftes skulle jeg hen ved Lias. Planen var at gøre det på gåben, så det gjorde jeg. Og det var en halv time hver vej, og jeg var fuldstændig drænet. Så det var hårdt. Det var en hård gåtur, det vil sige. Så jeg prioriterer at gå tidligt i seng, og jeg prioriterer at forklare mine ting i det tidsrum, hvor jeg har mad i maven og har mere energi. Ikke? Men det er 2500 kalorier spiser, og jeg spiser 220
gram protein, og så mindst muligt fedt, faktisk. Sidst på dag, jeg kunne spise 30-40 gram fedt, og ellers en del kulhydrater. Det afspejler sig på formen, og jeg står faktisk i den vildeste form endnu, jeg nogensinde har stået i. Så de næste 2 uger, det bliver kun vildere. Der er jo 2,5 uger til, at jeg faktisk skal stille. Så det. Men det er nok alle, som har trykket på den her video for, det var jo for at høre mig snakke om rygning og mine egne rygevaner. Lad os starte med at sige, at det var lidt clickbait, at jeg har skrevet, at jeg er begyndt at ryge for at komme i form. Og så alligevel ikke, fordi at førhen, når jeg har været presset, når jeg skulle tæve mig, så har jeg røget. Jeg har røget cigaretter. Det vil jeg hellere være ærlig at sige, det har jeg gjort. Og det har været min lille guilty pleasure, og det har været en måde for mig at stresse af på. Og ja, jeg har røget cigaretter, det har jeg gjort i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har også brugt en e-cigaret. Men den her prep er faktisk den første vægttab. Det første vægttab, jeg nogensinde har lavet. Det første hak, sommerhak, eller hvad man siger, diæt. Og jeg kan røre en cigaret. Og det er en af mine stolte af. Men jeg har selvfølgelig haft lyst til det nogle gange, og så alligevel ikke, fordi jeg kunne mærke, hvor meget det har givet mig at lade være med at ryge. Grunden til at stoppe med at ryge helt lavpraktisk, det er selvfølgelig et sundhedsmæssigt årsager. Det skal man sige. Og så fordi at jeg har valiers. Jeg synes, det er uforsvarligt at ryge, mens jeg har et barn, og vise ham, at man skal ryge cigaretter. Jeg synes, det lugter helt vildt nu. Jeg synes virkelig, det stinker meget. Jo, og selvfølgelig den helt klare årsag til det, det var, at jeg begyndte at løbetræne. Og det var faktisk en fin måde for mig at nudge mig selv til at lade være med at ryge, fordi at hvis jeg røg, så synes jeg, det var værre at løbe. Jeg synes i forvejen, det var forfærdeligt at løbe, fordi at jamen, det var bare ikke sjovt, jeg var pisse dårligt til det, man. Jeg var død. Så jeg fandt rimelig hurtigt ud af, at hvis jeg bare var med at ryge, så kunne jeg i hvert fald have det mindre dårligt med det. Så var løb mindre nederen, lad mig sige det sådan. Jeg vidste også, at hvis jeg så stod på pulsen en anden aften, hvis vi fik en bajer et eller andet sted, så ville det gå ud over den løbetur, jeg skulle dagen efter. Og det var i forvejen slemt nok, at sidde og drikke bajer og løbe med tømmermænd. Så det hjalp heller ikke på sagerne, jeg skulle til at ryge cigaretter, for det gavner ingenting. Det gør det virkelig ikke. Det var sådan set helt lavpraktisk det, men helt åben og ærligt, så har jeg rådført. Og grunden til, at jeg har rådført, det har jo blandt andet været fordi, at når man er i kalorunderskud, så kan det gå ind og påvirke din sult, din hunger society. Jeg har faktisk fundet en bog. Det er lidt efter, det var appetitdæmpende. Det sænker din appetit, sådan at du ikke føler så meget sult. Og det er jo skide praktisk, fordi så hvis du så går sulten, kan du bare pulle sin smål. Der er ingen kalorier i. Og den hæver faktisk også din forbrænding et smule. Jeg har fundet en gammel sag frem her. Menneskers ernæring for min bachelor af Arne Astrup og Co. Og hvis du ikke ved, om Arne Astrup er, så forstår jeg godt det. Fordi at det kræver lidt, at du har læst noget om ernæring, for det giver mening. Men han er en af Danmarks førende forskere inden for ernæring. Og han har skrevet en bog. Og der er kommet en ny udgave siden da. Det er jo efterhånden 5 år siden snart. Ej, løgn. Hvad er det? 3-4 år siden, jeg blev færdig med min bachelor. Det var 2018. Så ja, 4 år siden, jeg blev færdig med min bachelor og blev uddannet klinisk diætist. Men deri læste jeg, og det kan jeg huske, en smule om tobaksrygning. Og jeg vil lige læse lidt højt. Tobaksrygning er appetitdæmpende, og nikotin stimulerer det sympatiske nervesystem, hvilket ved forbrug på 15-20 cigaretter, eller som højere, om dagen kan øge døgnenergiomsætningen med 10%. Og det er også derfor, der er rigtig, rigtig mange, der har en tendens til at begynde at pulle smøg, lige snart de skal tage sig. Og det er omvendt også derfor, man tager en smule på, når man så er færdig med det, fordi sådan der appetitdæmpende effekt, den ryger, så ryger der så bare med kage ind, ikke? Samtidig med, at din metabolisme, den falder faktisk en smule, fordi du ikke har smøgerne. Det smule sundhedsmæssige risici, der er ved at stoppe med at ryge op, og ikke de sundhedsmæssige risici, der er ved at ryge i forhold til lungekræft, og jeg skal komme efter dig. Så lad være med at ryge. Bare lad være med det. Jeg har også lagt mærke til en tendens, hvor atleter og så videre, faktisk begynder at pulle smøg. Det er ikke noget, de er ærlige omkring. Det er ikke noget, de siger. For det er meget tydeligt. Nu går jeg meget rundt i Copenhagen Gym, hvor vi laver personlig træning. Og jeg kan jo se folk stå og pulle, så det ser tosset ud. Og jeg har også overhørt en samtale, hvor at en coach har vejledt sin klient, til at begynde at bruge nikotin som vægttabsmiddel. Så det er lidt gagak, for at sige det lige ud. Men det er nogle gange realitet, og ja, hvis vi vil høre mere om selve det med at ryge og tabe sig osv., rygning og sundhed, så vil jeg gerne gå i dybden med det rent contentmæssigt, også i forhold til, hvordan det påvirker træning osv. Så det var faktisk lige alt for nu. Jeg tror, jeg kom hele vejen igennem, eller hele vejen rundt, så hvis jeg gerne. Tak fordi I gad at se med. Husk at give den et kæmpe stort like, hvis du synes, videoen har været fed. Husk at gå ned og kommentar, hvis den har været fed. Hvis der er en anden, vi skal lave en anden god gang. Eller hvis du bare synes, vi er nogle nice og give gutter. Og ellers så skal du selvfølgelig også huske at subscribe til vores kanal, fordi det hjælper os sindssygt meget. Og det betyder, at vi kan prioritere at lave meget mere fedt content her på YouTube. Og det synes vi, det er mega sjovt. Kanalen stiger, det bliver et større og større community. Og det sætter vi ekstremt stor pris på. Så tusind tak til jer for det. Hvis ikke andet, vi ses i næste video.